Halløj, og velkommen til det sværeste Defron, jeg har prøvet længe. Er det lige svært som Scissors? Det er det måske ikke. Men jeg fik heller ikke klaret mappet, og det var der heller ingen af de andre, der gjorde. Spillet med Saki, Bims og Isco. Hvem var Last Man Standing? Det må I jo se i den her video. Ja, hvis du kunne lide den, må man gerne smide en like og abonnere på kanalen. Ja, lad os komme i gang. Go, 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 go. Let's go. Escape from Hunter Defron. Hunter? Hvem er Hunter? Er det bare en jæger? Ja, det er en jæger, der er. Åh, det går du en eller anden. En kendt. Secret mission. Der er syv tomathoveder rundt om mappet. Fem af dem var complete this mission. Jeg er træt af den der undervandslyd der. Det, næste sæson, den bare kommer til at være der. Turn sounds on for a better experience. Training room. Det er mig. Og det skal vi måske. Nej, vi skal ikke træne. Okay, om det går. Træning. Okay. Der vil jeg umiddelbart sige lige nu, er jeg overvand, når vi skal under vand her. Han har mistet sin lillebror, den her bamse her. Nej. Hvordan? Det kunne godt være, vi skulle have trænet. Man kommer med under her. Man skal tilløbe og tage dykket, ikke? Shit, okay. Jo. Og man drukner! For fanden, der er jo tid på. Det har jeg ikke glemt af den ting. For helvede, om man drukner. Ja, er gut. Hvordan kommer du under det? Jeg hoppede. Jeg er slet ikke klar til næste sæson, jo. Hvor sådan der, på send ind. Så kan man lige, og vi vender lige på. Hvordan kommer jeg ud? Kan man. Dommer! Godt, I skulle virke gode her. Der er ikke navneoverhold. Ja, det er løgn. Hallo! Super. Sidder fast i en dåse. Hvad fanden er det her for noget? Du har fået checkpoint, det har du ikke. Det tror jeg. Nej, det har du ikke, det er for sig. Oh my god. Hvad er det for en måde at gå ud på? Sidder fast i en dåse. Oh my god. Nå, men vi tager det bare lige. Vi skal slet ikke gå ned om ham bamsen her, eller hvad? Du er ikke på fiskenettet. Jeg kan ikke se nogen som helst. Vi fanger det net der, det er helt sikkert. I'm back. Og hvad er det her? Skal man bare hoppe over? Okay. Jeg troede, den ville blokere over. Nej, det kunne ikke gå. Men vi har ikke fået nogen tomater endnu. Ej, vi er ret elendige. Ja, det er det faktisk. Hvad? Når der... De går ikke af, eller hvad? De går ikke af, eller hvad? De går ikke af. What the? De døde alle sammen. De gik ikke af. Jeg bailede dem alle sammen, uden der skete noget. Skubat. Okay, man kan ikke bare leve det. Okay, så de kan godt gå af. De går af. Det er eneste af dem. Årh, mand. Nej, de går ikke af, når man shifter. Bare shift. Kan du tage af? Jeg shifter, og gik af. Okay, så vi skal hoppe over her. Ej. Nej! For helvede, der! Nej! Hvad? Hvor skal det her? Satan, der! Okay, er vi klar, I skal gænge op? Huh? Go! What? Smæk ham! What? Hvad er det overhovedet? Jeg ved ikke, om jeg ramte check for andet. Nej! Oh my god, hvad er det for noget af det her? Okay, så er det også testet, det skal vi ikke gøre igen. Det var det. Du kan ikke dræbe sig for fuld liv. Jeg kan da ikke klare det der. Ej, man skal virkelig have fart på, du. Der er fisk på vejen, de kan spise. No, what? Ja, det så jeg også. Okay, man kan jo godt klare det uden fisk. Så er der sgu Thomas. Hvor er du fisk? Emma uden. Hvad fanden er det der for en effekt? Vi skal bruge effekt. Når vi skal over der til sidst? Ja. Yeah. What? Nå, okay, så man skal hoppe på alle de her forskellige ting, eller hvad? Ja, det kan man ikke. Jo, for speed. What? Det forstår jeg ingenting af, det her. For så er stadig ikke det med tomaterne, dem har vi ikke rigtig fundet, synes jeg. Så er det ikke blok på vin. Nej, jeg er ikke sikker. Wait, okay. Der er ikke nogen rampe op mod den sidste. Skal man time. What? Hvordan får I fart på? De der pommes her. Jamen, what? Nå, der er sådan en rampe til at starte med. Ja, det var jeg ikke lige, jeg klar på. Okay, det er ikke lige, jeg har meget fart på her. Er nogen af os, der har klaret den? Nope. Jeg rammer om. Nå, han stoppede her. Okay. Så... Jeg tror lige, jeg bare hopper her. Det tror jeg også, der er lidt hurtigere. Nej! Jeg røg ikke langt nok. Men jeg nåede hele vejen hen, men jeg røg lige præcis ikke langt nok. Okay, man kan få kæmpe boost på til sidst, men så røg man for højt. Mest er så også mit. Vi kommer ikke til at klare det her, jo. Jo. Ej, der skal vi være ærlige, vi er rimelig bad. Ja, det er vi.
Vi skal ikke bruge training. Nej, jeg røg alt for højt. Ja, det gør man nemlig. Nogle gange, hvor man bare får sådan en supersonisk fart. Lige snart, der må røge lige det der. Det der røger igen alt for højt. Den skal ikke hoppe op ad den, tror jeg. Oh, ja. God fart. Dårligt så. Let's go. Bare bimsen. Ja. Hoppede du til sidst, eller? Man skal under alle omstændigheder ikke trykke S. Det okay. Og for... Nej. Armet for... 7... 18. Men ikke efter det her, for det her, det er the one. Let's go! Hvordan får du til ikke at flyve så højt? Ja, jeg flyver. Jamen, jeg skal være ærlig. Jeg tror, jeg trykkede S alligevel. Men jeg gjorde det, efter jeg var i luften den gang. What? Yes. Det var da ja, præcis. Det er det, jeg kunne, ikke? Er vi enige om, det er et skam? Der burde man at hoppe med den rigtige far. Ja, det burde man da i hvert fald. Ja, men man først S, når du er i luften. Jeg tror ikke S. Nå, okay, nu er man så. Blæst, kunde. Jeg ramte ikke. Blæst mig lige. Jamen, du skal komme med S. Okay. Kunde art nu. Jeg kan mærke. Bare mærke det, altså. Wow. Okay. Wow. Okay. Ja, det var bare den frustration, der jeg brug for at komme ud med. Og det gik så ud over hvem. Nej, hvem sagde? Nej. Fren. Ender med en af bugger. Kæft, der er fart på. Jeg hoppede, og så prøver jeg bare lige ned i jorden igen. Det er limbo rock, nærmere mig. Ej, Bimse. Nej, du er tabt. Ej, Bimse. Ja, der var. Fik ikke din stol. Jeg har den. Du skal holde S mere inden, end du tror. Den her kommer jeg ikke til at skrive. Det er du faktisk helt ret i. Nej! Helvet. Det må være her. Ja. Vi har prøvet at lave en ramme til dig. Jeg ved ikke, om det her det kommer til at virke overhovedet. Nej, det virker ikke. Ideen var der, altså. Men jeg tror, jeg timer den, og så hopper jeg ud, lige da den kommer. Det virker ikke. Altså, vi kommer med gode idéer, føler jeg. Det var for hurtigt. Ja. Holy shit, vi er smart. Så Jesko, du må gå for... Nej, okay, jeg må ikke gå for. Nej, det var noget af noget, så... What? Okay, hvad? Mermaids can make you dive, okay. Åh, nej. Oh my... Kom. Jeg er bruger ikke klar til næste sæson, hvis det er med undervandsvømning. Okay, de der havfruer, de får os til at dykke. Nej, de der dåser, de er under en. Men hvordan kom du igennem det her? Når man skal under? Og der skal du også... for søren. Det er dig, do it! Det er dig, do it! Ja, du gjorde den der. Nej! Den trapper inden. Fucking ill. Den trapper inden. Det er det, vi kalder meta-DQ. Sidst os all over det her jo. Okay, jeg har ingen idé om, hvordan de kommer under. Nej, det har jeg heller ikke nu, faktisk. Det er en mærkelig ting, man rammer og så rundt på under. Der står det en mermaid, men jeg kan ikke se den. Ja, der er sådan, de er på væggen. Der er sådan en spray af en mermaid. Skal man under dem der i den der lange tunnel? Ja. Okay. Trappen gik af. Oh my god! Dygtår. Det er fedt. Jeg hader den måde, man starter den her på. Yeah. Sæson 3, hype, woo! Er vi klar? Det bliver en fest. Du skal længere op, du går for længere op, og så stadig bait. Jeg hader de der ting, der er i vandet op, og der skubber en tilfældigt. Yes! Ja, det er altså, det er kæmpe kantmule der. Den trap der, den er altså forfærdelig. Saki! Jeg kan se en tomat! Jeg kan også se en tomat. Det er en stentomat. Men ja, det var ikke lige det her regn med. Hvordan fanden får man den? Det gør man så. Hvordan er det så, man går forbi de her mærkelige ting så? Ja, det gør man ikke. Man kan sikkert, når man kommer herop,
Jeg ved ikke, om du kan se min marker. Men op på den sten, der lige under mig, så kan man sikkert hoppe derover. Skal lige gøre det i den tid, ja. Vil du prøve? Okay. Ja, jeg skal være ærlig. Min hop, de sidder ikke der, hvor de skal i dag. Kan man hoppe over den her? Ja, det kan man. Okay, og så... Jeg fik en tomat. Sådan. En ud af... Hvad er der? 8 af 7. 7. Ja. Ja. Åh, der kan man stå. Okay. What? Hakker. Okay, vi skal ikke have en hel season med svømme med mechanics. Ej, hvis det bliver noget primært, så må man ikke de optimere det noget mere, så. Jeg skal se, hvor man skal bare derover, eller hvad? Jeg ved ikke, om man kan hoppe på det der mærkelige... Hex. Jeg kan ikke engang komme ind på den der. Åh, oh, shit. Okay, det er jo voldsomt, det her. Det er så et voldsomt hop, det næste. Hvorhen er den der trap? Den er du her forbi? Det ved jeg ikke. Jeg er ja, du er. Jeg er beta trappen herovre. Velkommen til. Nice. Så skal du til noget... Okay, det går rigtig godt, det her. Noget advanced parkour. Er den der maskinen på at kønne? Hvad for en? Den der, der sidst. Ja, du skal lige over, ja. Ja, det kommer nok ikke til at ske. Nej. Jamen, jeg har været på den et par gange, men det næste hop, det er sgu lige så svært. Det bliver den nej herfra. Hvor er det, man skal lande? På den der lige fremme. Du kan se den. Derover. Ja. Blokerer jeg dig lidt nu, det gør jeg nok. Men kan man ikke lande på den her over? Nej. Jo. Men så den næste hop her, det forstår jeg ikke helt, hvordan fanden man skal... Ja, fordi... Skal man så over på... Det føler jeg bare ikke, man kan det der. Jeg ved ikke lige, hvad man skal der. Der var det... Jeg kunne bedre lige at svømme, faktisk. Ja, det kan jeg faktisk også. Åh, det er svært. Ja! Ja! Hvad så du ja til? Jeg er oppe på den der... Yes! Jeg klarede det. Hvor landede du kønne? Jeg hoppede direkte op på den der, hvor der så den der platform, hvor der så stop. Oh my god, nu tog jeg allerede her. Jamen, på hvilken side? På højre eller venstre side er det? Man skal virkelig time det. Jeg tror, det er sådan en perfekt hop, man skal lave. Sådan. Ja. Og hvad skal man herop? Skal du herop? Velkommen til. Okay. Det var første gang, jeg kom forbi det der ene hop. Tjelok. Har du lyst til at komme ned igen? Nej. Ja. Yes! Jeg ville lige være blokt der, men det var meningen. Så, Isco, Here we go again! Hop. Jeg kiggede ned sådan hele vejen, der var du ud, og du skal stå på den sådan... Jeg skal huske at hoppe, kan man sige, men... Ja. Jeg synes, jeg var så, det gjorde det nemmere time. Og så, man skal stå sådan op på toppen af den... Det er ikke sikkert meget. Man skal stå op på toppen af stenen. Kunne man ikke pick action den før? Jo. Hvorfor kan jeg ikke det? Wow, hallo! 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 Hvorfor kan jeg... What? Skammet. Du må prøve at hoppe igennem den der se. Okay. What? Du klarer det? Ja. Er du klar? Klarer du den, Isco? Sådan! Let's go, Isco! Det var da umiddelbart. Den er næsten nem, jo. What? Jeg har failet på den 4 gange. Hvorfor tager jeg skade henover? Man skal... Jeg tror, du skal lave et godt hop i sådan... Altså, det skader hver sekund, du... Ja, bimse brænder. Ej, der er sgu heldigt. Sådan der. Så glider jeg tilbage inden. Ej, den er ikke lige svær. Den tror du klarer hurtigere. Nej. Nej, for helvede. Kæft noget hacks, jeg er ude i her, hva'? Sgu noget blokki-dokki ned af det der. Åh, den der. Go. Oh shit, jeg havde... Jeg er virkelig dårlig. Ja, jeg skal huske at hoppe. For okay. Den her, den tror jeg, jeg ikke kommer til at sidde stok på længe. Det tror jeg sgu ikke. Nej, det gør jeg ikke. Der er en val nede i vandet. Kæft, den er sød. Eller en delfin. Det er en delfin. Den er stadigvæk sød. Den er herregjort. Stoppe ud med vand. Nej, det ser sgu sur ud. Sådan en kano, der vender på hovedet og sådan på finder. Jeg kan slet ikke finde ud af at hoppe der. Er I nået til det der slalomløb? Jeg kan ikke finde ud af at hoppe over den der... Ja, det er forfærdeligt.
Du er i level 270, det er dig, der burde være nødt her. Okay, jeg er klar på, jeg er klar den nu, er du klar? Gør det, gør det. Jeg gør det. Kom nu! Nej, jeg skal ikke hit! Nej, nej, nej! Så er der noget til venstre, jeg troede, du skulle hit mig. Nej! Nej, ja, nej, jeg ramte ikke checkpointet. Nej! So bad. Jeg var lige ved at kalde den også. Ej. Oh, så er der en nede i bunden, så jeg kom ud af mad. Easy. Ej, det er løgn. Hvad er det i gang? Hvad laver jeg? Oh my god. What are you doing? I am a fucking retardo. Kom nu. Kom nu. Ham nu. Jeg kan ikke engang klare den derhen til det der slalom. Sådan der. Sådan kunne. Men ikke engang fordi det sidste år var særlig svært. Det er bare, når man skal gøre det med fart på. Det er sgu ikke... Oh my! MC, du skulle skal hoppe. Nøj. Det er godt fif. Ja, det er rigtig godt fif. Coach Kønne der. Ja, det kalder de mig. Løb. Bare løb. Jeg skal derover til det. Ja, okay. Jamen jeg lader den sammen. Du skal bare løbe. Du skal ikke hoppe. Bare løbe. Jeg hoppede sgu derovre. Det virker. Jeg lader den der to gange, Jackie. This is so sad. Jeg hoppede der. Det virkede. Det var helt til sidst. Hvor mange levels er der på den her? Ingen idé. Men jeg kan godt lide mappet. Altså det er svært. Men man kan stadig godt klare det. Det er ikke sådan scissors svært, men det er stadig svært. Hvad laver du? Fantastisk map. Ja. For helvede, mand! Ja, yeah, det er da træls, når man choker. This, okay, this is the one. Bimse. Ja, okay, kom så. Fuck! Man kan jo ikke hoppe der til sidst. Jeg har så meget klaret det hop, hvis du ikke havde choket det hop. Jo, I skal bare hoppe det, helt øverst. Ja, men hvorfor kunne man ikke hoppe? Nej, så løber jeg ind i de her pæle, der går ind og holder den. Så er det ret godt med, at vi er tre, der kan klare det. Det betyder bare, at jeg er god. Tak, Bimse. At der er stadig håb i det her. Tak, Bimse. Der er nemlig stadig håb. Og husker. Stille og roligt, stille og roligt. Og så løber du bare der. Bare løb. Hvordan? Hvis Bimse er den næste, der kommer forbi, ikke? Jeg kunne han stod op og skulle til at blokke mig. Nej, men jeg tror faktisk, det var Bimse, der kom. Hvis du blokker mig, så lige bare. Hvem så har den nu? Sejt. Kan man egentlig stoppe op efter den der, det der hop der sidst, ikke? Det er til venstre, ja. Så når du lander på den platform, så bare stop. Så stop. Og så tag det stille og roligt. Er det den før? Ja, det kan du også gøre. Det gjorde jeg en gang. Hallo. Det synes jeg da er farligt, det der. Ja, det var det. Hvem tror vi, du klarer den først? Jeg tror faktisk, det er Isco. Ah. Den tyder jeg på. Jeg tror Bimsøderen tager den inden for tre ture, så kommer I sgu lige turen efter. Kan du se dem? Nej, de er meget langt væk. Ingen gang, hvordan kigger der. What? Er det en ting med den her? What? Det har det altid været kun. Det vidste jeg ikke, der var en ting. Det den gør. Jamen nej. Nej. Den gør sådan her. Lige før, der sagde den sådan... Jeg forstår ikke, hvordan han hoppede derovre, men har alt for meget fart på. Ej, det var da kun hos dig. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan få den igen. Det må jeg kunne. Det. Der var den igen! Det er ikke kun hos dig, kun. Okay, så prøv at gøre den selv. Du får den sikkert også selv, så på et eller andet tidspunkt. Klarede du den? Sådan! Ja! Klarede du det sidste der? Jeg forstår ikke det der hop dernede, det er derovre. Hvordan? Bimse, hvordan kom du? Jamen, hvad der kunne, jamen, jeg, det ved jeg da godt, men jeg vil ikke lade dig hænge, jo. Nej, men Bimse forstår ingenting. Han er jo lige ved at gå amok. Han skal lige reparere det keyboard, lige at smadre. Det er rigtigt. Sådan. Det var godt nok også for noget at drikke, det er helt sikkert. Hvor er tomaten kød? Og det ved jeg ikke. Det er ikke sikkert, at det er en tomat her. Der er altid en tomat. Okay, er klar? Nej, okay. Trøste spiser jeg lige på din vej, Nisko. Det er jo. Det er din gifle, det kan jeg. Det er værd, det er fandme gifle. Hvis jeg kan nu åbne den, hvor fanden er det, du skal tage op? Hvad for helvede, der kommer.
Du er blevet svag i den her coronavæve. Ja. Ingen løgn. Prøv lige at tage et sneak peek på den næste level og se hvad fanden det er for noget. Jo. Så man har fart på. Man skal ned. Okay. Holy shit. Holy. Okay. Ej, der begynder heller ikke. Ja. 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 What? God svømmetur. Jamen jeg forstår. Ja, det kan jeg bare starte på med det samme jo. Det. Ja. Der skal man skal bare have det perfekte run her. Slinger og doser. Og de ja, skal. Ja, de forsker lidt. Bare pakke off. Hmm. Er den lige så lang anden gang? Ja. Fucking hell. Og så drejer den igen. Det er løgn. Og igen. Oh my god. Og igen. Nej. Nej, nej. Og en gang til. Nej. Oh my god. Okay, det kommer aldrig nogen til at ske, det er det, du siger. Du glæder sig til, Isco. Det er rigtig godt. Det er lige dig, Isco. Det kan være, at jeg prøver at se, om jeg kan komme ned i vandet igen, og se, om jeg kan finde en smutvej. Jeg kan ikke komme forbi. Jeg kan komme til det første sving endnu. Gerne alligevel forsøge med den imposering. Ja. Den lort. Det glæder mig til. Jeg har aldrig været så langt. Ja, jeg er ikke sent skid. Der er ingen grund til, at de skulle være der. Nej. Og jeg tror ikke, det er meningen, at de skulle sådan... Jo, det tror jeg. ...blokke noget. Jeg tror. Nej, jeg tror bare, det er pynt. Jeg tror ikke, han har tænkt over, at man kommer til at... Det tror jeg. Det tror jeg også. Jamen, jeg tror, han er bare en kunst. Altså. Det tror jeg, han er. Det er, hvad det er det næste... Jamen, det... Du tager klar det her, nu er jeg så... Nu har jeg spillet den så længe. Det her... Bane 9 her. Oh, yes. Okay, og så var der den her. Det var bare en impuls fremad. Yes. Nej, jeg trykkede ud på den sidste trap. Fuck. Okay, det er meget endere, når man kommer rundt i det første sving. Det andet, det er meget nemmere. Yes, that one. Jeg tog ud på den sidste trap igen. Nu må du noget mere højde. Ikke mere. Whatever. Bims er out. Ja, det er one man down. Free to go. Yep. I må hygge jer. Jo, tak. Hej! Hej! Åh ja. Kom med dig i hvert fald indtil jeg er lidt senere. Godt tak. Jamen jeg skal blive spist klokken 6, tænker jeg. Så 45 minutter. Sådan! Oh sådan. My god. Åh, jeg synes begge to lidt ekstra hård. Huha! Og så skal man virkelig bare time den perfekt. Hva? Du gør det for her. Hvad skal man gøre? Gå op til højre. Nå, for fan. Ja, det kan jeg godt se. Åh, jeg er så ind imellem de to der, okay. Okay, det bliver mit ultimative sidste forsøg. Måske. Jeg skal lige... Isco. Prøv at forsøge mere. Skal lige klare det her. Når jeg klarer det her, så er jeg væk. Jeg klarer ikke det her. Jeg kan hoppe ned på den der platform der. Ja! Godt, skal bare løbe, det siger. Ja. Ja. Velkommen til Isco, eller nu. Ja, den bliver du glad for den næste også. Jamen den næste, den er lige der, Isco. Der skal du bare svømme. Jump, give me boost on the water, it will help you. Ja, det skal du bruge til alt. Måske til allersidst kan det godt være en god idé at bruge. Okay, hvor skal man så ind derop? Det er umuligt det der. Det er. Og der er sådan noget i loftet, som du siger. Hej. Hej. Er du Isco er to mand tilbage. Ja, jeg skal lige. Jeg har haft en aftale lige om lidt, så det bliver nødt til. Det er i orden. Nu skal jeg lige kønne. Jamen jeg stopper heller ikke lige nu. Lige have last try. Nå, men held og lykke, dreng. Last try er nu. Jo, tak. Du var her, Isco. Du var her, da det skete. Da jeg tog det sidste forsøg. Okay, nu prøver jeg bare at stå lige om på den agtige. Har den. Jeg hopper for tidligt. Jeg har ingen fucking hjerne, Isco. Det er ked af at høre. Det er det sidste forsøg, og det er lige meget, hvad der sker nu, køn. Okay. Og det bliver sikkert et deprimerende sidste forsøg, men sådan bliver det.
Her. Okay, så. Og så man skal stadig nå at vende sig rundt og hoppe. Okay. Nej, nej! Oh, det var et rigtig deformerende sidste forsøg. Den plejede jeg ikke at fail den der. Vi har vidst det her. Lige meget, hvad der sker. Og det der skete, og jeg er ligeglad, og det er jo lige at... Jeg kiger det. Så var der en tilbage. Så var der en gamer tilbage. Jeg vil være den, der kommer længst. Jeg skal klare det, det ved. Ej, nej, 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 næsten. Nej. Yeet. Åh, oh, shit, nu er der timing på. Oh my god, det er det jo. Det er jo ikke nemt. Hvor fanden skal jeg hen herovre? Oh nej, det er jo ikke, det er jo ikke godt det her. Skal man jo skyndes? Ej, så skal man oh my god. Oh shit. Nå. Altså, hvis jeg stopper på det her level, så er jeg tilfreds. Det var dårligt. Fordi jeg kom længst. Åh, det føles godt. Jeg har 6 chancer mere. Når jeg runder 200 døde, så stopper vi. Og sådan der tager man sig ikke sammen. Ej, det er dumt. For det der kommer faktisk okay langt. Nej, du hoppede den ikke. Oh my god. 3 forsøg tilbage. Nej, sidste forsøg. Altså... Oh my god. Nej. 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 Det kommer bare ikke til at ske. Det gør det simpelthen ikke. Jeg har desværre ikke mere tid i dag. Så den må stoppe her. Jeg ved ikke, om man... Skulle hoppe derfra måske, så derover kan man det? Det kan man måske godt. Jeg tror, at... Nej, fordi den der... Jeg tror ikke, man kan lave det hop der. Så jeg tror, jeg skulle derop, og det kan jeg sgu ikke. Så kan man... Lige godt... Er man i sikkerhed her? Det er man, så dør man ikke. Okay. Tak fordi I ser med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid en gerne like og abonner på kanalen. Det vil jeg sætte utrolig stor pris på. Ja. Yeah. Det her er rigtig godt. Hej hej.